Kulturhuset Blokhus, det er indrettet i en gammel folkeskole rent faktisk, fra sidst i 50'erne, som har været anvendt som friskole indtil for 2 år siden. Og hvor vi så i foråret renoverede skolen ind og ude fuldstændig til brug for Kulturhuset Blokhus. Her kan man så se, at vi har indrettet forskellige selskabslokaler i de gamle skoleklasselokaler, hvor de var hver på 48 kvadratmeter. Sådan var det dengang. Og nogle af dem har vi lagt sammen, og nogle er bevaret i størrelse. Og det gør så, at man kan have selskaber fra 20 til 400 personer, og hvor vi kan have alle mulige arrangementer, lige fra private fester til foredrag, koncerter osv. I dag har vi en barnedåb heroppe, hvor der kommer 49 mennesker, der skal have en stor blondbuffet. Det er en af de buffeter, vi har på vores store à la carte-kort. Vi har cirka 5-6 forskellige buffeter at vælge imellem, og derudover 12 treretters-menuer. Hvis man har lyst til 4-retters-menuer, kan man også få det. Man skal bare sætte sig ned og så snakke med os, og så finder vi ud af præcis, hvad jeres ønsker er, og så gør vi alt, vi kan for at opfylde dem. Hvis vi kigger en tur ind i eventsalen, hvor vi kan have op til 600 personer siddende og til en koncert. Som regel så plejer vi at sige, til en koncert, så passer det rigtig, rigtig godt med for eksempel 300 gæster, når de skal have buffet, og der skal være lidt intim stemning og plads til at røre sig osv. også. Den gamle gymnastiksal, den har vi indrettet til Rock'n'Roll Museum. Det er Danmarks eneste Rock'n'Roll Museum, hvor der både er Elvis og Beatles og Cliff og så videre. Der er der rent faktisk mere end 2.000 forskellige effekter. Alle mulige musiske og koncertagtige ting, som I kan se lige fra nogle Beatles-dragter, som er indlånt for en periode. Der er nogle ting, der skifter her hele tiden i år rundt. Vi har guidede rundvisninger, og det er faktisk ret godt besøgt. Og det satser vi på at skal blive her i mange år, sådan til at vi kan få en, kan vi sige, musikhistorisk oplevelse, når man gæster Blokhus. Det vi har her, det er en stor festivalplads, hvor vi i foråret i maj og juni måned fik etableret det, der hedder en sandskulpturfestival, hvor vi havde 18 internationale sandskulptører, der kom og var her i 10 dage for at lave det, I kan se her på pladsen. Forskellige skulpturer. Deres tema, det var nordisk mytologi. Det var ligesom det, vi skulle have som udtryk. Og nu her i efterårsferien, så er vi oppe på og ved at runde de 50.000 gæster for i år. Næste år, i 2014, der vil vi lave en endnu større sandskulpturfestival. Hvad temaet skal være, det ved vi ikke helt endnu. Fordi vi har noget royal islet, vi gerne vil have på programmet. Og det er nemlig sådan, at Blokhus næste år, i år 2014, rent faktisk fylder 400 år som by, hvor den første skatteyder for 400 år siden betalte nogle få rigsdaler i skat. Så det har man registreret, det er der en, der lige har fundet ud af, og det skal vi fejre. Men der satser vi på at komme i ultimo maj måned og være færdige der, så vi åbner en måned tidligere i år, i det nye år. Og tilsvarende har vi også på pladsen her, som I kan se, træskulpturer, hvor vi havde en træskulpturfestival i august, hvor vi havde dem i 3 dage, de træskulptører, hvor de på cirka 18-20 timer fik udformet de her træskulpturer ud af 200 år gamle egestammer fra Syddanmark, som de så fik en klods hver, og de fik 3 dage til at lave, også igen ud fra nordisk mytologi her i 2013. Igen næste år, der kommer de i Kristi Himmelfartsferien, og jeg har 4 dage, hvor der er motorsavsmassakre i Blokhus. Og det er en oplevelse for livet at se sådan nogle arbejde og få noget ud af træet på så kort tid, og så få noget materiale lavet, som der kan vi sige, kan holde i mange år. Og vi vil ikke sælge de skulpturer her. De skal stå til pynt på festivalpladsen og til forskellige steder nede i Blokhus. Så alt i alt, så kan vi sige, at Kulturhuset Blokhus, det indeholder en masse spændende ting ude på festivalpladsen, hvor der er træskulpturer, der er sandskulpturer, der er andre større events.
hele sommerhalvåret. Og det er som sagt åbent derfra fra maj og til ultimo oktober ude på pladsen, hvor man kan komme og se sand og træ og hvad ved jeg. Og så indendørs, hvor vi har Rock'n'Roll Museet. Vi har café, hvor man kan komme og nyde en kop kaffe eller lidt let. Eller der er selskabslokaler, hvor man kan komme en bus fuld med mennesker og blive serviceret til det ene eller det andet, eller holde sin private fest. Og så har vi selvfølgelig de større events. Vi holder arrangementer i eventsalen dernede, hvor vi kan have koncerter og cabaret og revy og foredrag osv. Det gør, at i alt, så synes vi selv, vi har skabt et sted, hvor der virkelig emmer aktivitet i alle genrer.